Velkommen her til denne lille demonstration af pointere i C-programmering. Pointer er et ganske nyttigt redskab, når vi arbejder i C, og I vil opdage, at det er hjertet simpelthen i C i rigtig mange applikationer. Så lad os lige prøve at kigge på, hvad sådan nogen kan gøre for os. Hvis vi definerer et array i C, og hvis vi så opfatter det som sådan en hylde nærmest, i en lagerreol, hvor vi kan putte nogle varer ind på, og her har vi valgt varerne 10, 11, 20, 21, 30, 31 osv. Med andre ord, vi har simpelthen puttet nogle varer ud på lageret, altså ned i memory. Den måde, som sådan noget ligger på i selve computerens memory, det er faktisk, at de enkelte memory-adresser har vi skrevet op af her, så der findes en lang række adresser inde i memory. Det svarer til nogle, lagerhylder, numrene på lagerhylderne. Hvilket nummer har lagerhylden? Inde på hylden kan der så ligge en vare, og det er så den værdi, der rent faktisk står skrevet nede i selve hukommelseselementet. Så vores memory lokation 2240 her har altså værdien 10. Der ligger vare 10 simpelthen inde på hylden. Og tilsvarende 2244 hylde nummer har vare nummer 11. Vare 11. Så vi kan altså opfatte adresserne her i vores memory. Det er også det, vi kalder L-værdien. Den kan vi simpelthen opfatte som et hyldenummer. Og det, der ligger på hylden, det er det, vi kalder R-værdien. Det er simpelthen indholdet i memory. Altså den vare, vi har derude. Hvis vi gør det, så kan vi lige prøve at se lidt på, hvordan det så fungerer, hvis vi har pointere. Når vi har pointere, så vil det være sådan, at vi sådan bogstaveligt stand har nogen her, der er i gang med at udføre et stykke arbejde, og det vi egentlig mangler at lave til dem, det er sådan set, at de skal have en arbejdsinstruks. Så vi gør det, at vi tager simpelthen en reol på lageret her, og så bruger vi den til at putte arbejdsinstrukser ind på. Det er nogle memory-lokationer, ligesom alle de andre memory-lokationer, så det er i virkeligheden bare sådan en hylde, ligesom alle de andre hylder, hvor varen ligger. Nu har I valgt hylde 1008 her, så memory-lokation nummer 1008. Inde på den hylde, der ligger jeg simpelthen den instruktion, der siger noget om, hvor skal du gå hen for at hente de varer, du nu skal hente på lageret. Og herinde på den her hylde, der står så, at du skal gå over til hylde nummer 2248, og på den, der tager du så vare 20 og tager med tilbage. Det ser sådan her ud, hvis vi prøver at skrive det en lille smule. Så din arbejdsinstruktion, den findes altså på hylden 1008. Vi bemærker det der ampersand, der står til at starte med, eller overtegnet her. Det betyder, at det er en adresse, vi har med at gøre. Så skal vi gå ind på hylden og se, hvad der står derinde. Og der står så, at vi skal gå over til hylde 2248, altså lagerhylde, lageradresse 2248. Så vi kan gå over til den hylde, til 2248, og så kan vi tage den vare, der ligger derinde, og det er så vare 20. Og det er så den, vi tager med tilbage. Så vi tager vare 20 med tilbage, og den måde, vi skriver det på C, det er sådan set, at du skal tage den vare, som arbejdsinstruktionen peger på. Så den adresse, der står inde i 1008, det er rent faktisk den adresse, vi peger på. Så gå ud til den adresse og tag den vare, der ligger derude. Det skriver vi ved hjælp af stjernetegnet her foran. Så gå ud og hent den vare, der ligger derude, hvor arbejdsinstruktionen peger til, hvor vores pointer, den rent faktisk peger på. Hvis vi lige prøver at se, hvordan ser sådan noget ud i Eclipse med et simpelt eksempel, så skal jeg lige have en Eclipse frem her. Den har vi her. Og hvis vi lige kigger på den, så har jeg skrevet et program heroppe. Det har jeg en lille forstørrelse af om et øjeblik, så det bliver nemmere at se på. Ud af mit program, der kommer selvfølgelig en udskrift i min monitor, i min konsolmonitor her. Og udover det, så har jeg kørt det hele i debug mode, så herinde i programmet har jeg sat nogle hold-instruktioner i herude. Jeg har dobbeltklikket herude i venstre side et par steder, og så har jeg kørt den i debug, hvilket jeg gør ved at trykke på edderkoppen deroppe, eller på bokken deroppe. Og så har jeg endelig rent faktisk vist, hvad der står i memory her. Det har jeg også en forstørrelse af lige om et øjeblik. Så jeg kan altså skrive mit program ind her i Eclipse, og så kan jeg eksekvere programmet herinde.
Og det jeg har gjort, er sådan set, at jeg har oprettet mine varer herinde, og lagt dem på nogle hylder. Og derefter så har jeg oprettet en vareinstruktion, eller en arbejdsinstruktion, som fortæller mig, hvilken hylde skal jeg gå ud og hente varen på, og så har jeg lavet en lille indkøbskurv, hvor jeg kan gå ud og tage den der. Så lad os lige prøve at se, hvordan det ser ud. Selve programinstruktionen har vi her. Jeg har selvfølgelig den sædvanlige definition heroppe. Jeg har et set buffer her til standard out og 0, simpelthen for at undgå at skulle flosse hele tiden. Så skriver vi lige en velkomst ud, og så har jeg oprettet et array med varerne her. Så der ligger altså varerne 10, 11, 20, 21 osv. De bliver lagt ud på nogle memory lokationer, altså med andre ord, de bliver lagt ud på nogle hylder ude på lageret. Hvis vi opfatter hylden som en memory lokation, så er varen 10, det er den, der ligger inde på hylden. Så har jeg bedt den om at printe en hel masse ud her, om at den skal printe adressen på den første vare, altså hvilken hyldenummer ligger den første vare på. Derudover så har jeg bedt den om at efterfølgende at printe adressen direkte til vare 0, vare 1, vare 2 og vare 3. Og endelig hernede, så opretter jeg en lille indkøbskurv til at hente varen med. Jeg opretter en arbejdsinstruktion som en pointer. Og selve arbejdsinstruktionen, det der ligger på den hylde, hvor arbejdsinstruktionen er, der siger, der skal du rent faktisk pege over på den hylde, hvor vare 2 ligger. Sådan at når jeg går op og læser min arbejdsinstruktion, så siger den, gå over til hylde 2, eller gå over til en hylde, hvor vare 2 ligger, og tag så varen derover. Og det er så det, jeg gør til sidst her. Der går jeg over, simpelthen, I kan se ved stjernen her, der går jeg over og henter den vare, som arbejdsinstruktionen peger på. Og den putter jeg så i min indkøbskurv, og så kan jeg bruge den til det videre forløb. Endelig så printer jeg nogle af de her ting ud, og så har jeg sat sådan en printlinje ind hernede, simpelthen bare for at kunne stoppe min instruktion, så længe jeg har videoen kørende her. Så lad os lige prøve at gå lidt i detaljer med den. Jeg har programmet eksekveret her, og jeg har så kigget på, hvad der ligger i lageret. Og vi kan se, at jeg har en vare defineret heroppe, og den ligger ude på en adresse, der hedder 28FF1C. Det er den første adresse simpelthen for mit array. Så jeg har lige for nemheds skyld nedenunder skrevet, hvad hedder de respektive hyldenumre, hvor varerne ligger. Og den første vare, den ligger altså ude på 28FF1C. Den næste, den ligger så 4 bytes længere op, nemlig på FF20, og den næste igen på FF24. Så vare 2, den ligger altså ude på den, der hedder 28FF24. Hvis vi går ned og kigger, hvad står der så hernede som i hentvaren? Ja, den er så endt med at blive 20, så den har faktisk hentet varen, når den har kørt programmet igennem. Så det er godt nok. Det var netop vare 20, der lå heroppe på hylden, som var 2. Det var nummer 20. Vi kan også se, at min arbejdsinstruktion hernede, den peger rent faktisk over på FF24, som netop er den, hvor vare 20 ligger oppe. Det ser sådan her ud. Så vi går ind på arbejdsinstruktionen. Det gør vi så heroppe. Den siger, arbejdsinstruktionen skal du sætte til at pege op på vare 2. Så vi finder adressen på vare 2, den har vi der, og så kan vi gå herop, og så kan vi gå ud og hente den vare, der ligger ude på selve hylden heroppe. Endelig så er der en udskrift her, hvor vi så kan se, hvad vi skriver ud. Så vi får adressen på den første hylde, 28FF1C. Vi har de efterfølgende varehylder liggende her, og endelig så kan vi se, at vi ender med at få vare 20 ud. På det tidspunkt, hvor vi rent faktisk henter den hernede. Hent varen som pointeren til arbejdsinstruktionen. Gå ud og hent den vare, der ligger derude, hvor arbejdsinstruktionen peger på. Så for at summere endnu en gang, så har vi altså her, hvor bliver min cursor af? Den er blevet væk. Min cursor er blevet væk. Nå. Ja, min cursor er blevet væk. Beklager. Så må jeg klare mig med den lille her. Så jeg har altså en arbejdsinstruktion, der bliver oprettet herude. Det er pointeren simpelthen, der bliver oprettet herude på den adresse. Og indholdet på den adresse, det er
der, hvor jeg skal gå hen, for rent faktisk at hente mine varer. Den har vi her. Så din arbejdsinstruktion, den findes altså på pointeradressen. Så går jeg ind på pointeradressen, så står der, hvor jeg skal gå hen, altså ud til vare 2's adresse, for at hente varen på hylden, og så tager jeg varen derude, og kan tage den med tilbage ved hjælp af pointer-arbejdsinstruktion hernede. Og det ser sådan her ud kodemæssigt. Jeg har altså oprettet min indkøbskurve her, jeg opretter min arbejdsinstruktion, og min arbejdsinstruktion går ud på at gå ud til vare 2, sådan set, og hente den, der ligger derude, og tage den med tilbage. Så pointer, det er simpelthen hjertet at se, så dem får du brug for, og du får brug for dem rigtig mange gange, så bliv gode venner med dem med det samme. Rigtig god fornøjelse.